Hi, everybody, this is the Minecraft video for YouTube. Bogstavelig talt. Og der kommer måske lidt lyd i baggrunden, hvis det er okay. Den her i dag er jeg lidt alene. Creeper. Fucking creeper. Nej, du må ikke eksplodere. Mini zombie. Min skov, hvad fanden er det? Hvem er det, der skyder pil efter mig? Den der mini-zombie. Ja, nej, din skeletrons, de er virkelig irriterende. Ej, hvor er de? Jeg kom til at skifte. Dø, ja. Creeper, dø, ja. Dø, ja. Jeg fik de der tingeling, jeg spiser lige hurtigt golden apple. Dø. Jeg bruger godt nok min sværd den her gang. Dø. Der plejer ikke at være så mange monstre. Dø. For der er ingen, der kan dræbe mig. For jeg er den bedste boom, For der er ingen, der For der er ingen, der kan dræbe mig. For der er ingen, der kan dræbe. Undtil ham, han kan godt dræbe mig. Ej, hvor snød. Han har en super kraft. Enderman. Dø, Enderman. Enderman. Jeg ser ham i øjnene. Enderman. Nej, hvor er Enderman? Enderman, jeg er bange. Enderman. Nej. Han, Enderman, fucking Enderman. Der er en nederen Enderman. Hvor er Enderman nu? Yes! Jeg fik et chok. Tak for i dag. Jeg håber, I har nydt den her video på YouTube. Smid en like, hvis I kunne lide den. Og en dislike, hvis I ikke kunne lide den. Skriv i kommentaren, hvorfor I, hvis I dislike, så skriv i kommentaren, for hvor I ikke kunne lide den. Tak!